Jeg tager en masse tøj med hjem til min mor, så jeg kan få det vasket, så jeg er fri for at gå på vaskeri, men det koster det videre. Jeg slår hele tiden mine albuer. Jeg har alt for store armbevægelser til den her lejlighed. Jeg hedder Signe Møller, og jeg har stiftet en organisation, der hedder 100% til børnene, som jeg driver. Kernen af vores projekt er børn, der bor på lossepladser. Og her specifikt nogle børn, der bor i Kibarani, som er et område uden for Mombasa i Kenya, og som bor i eller lige ved siden af en losseplads. De går og rager i skraldet med sådan nogle jernpinde, og så finder de plastik og metal og glas, som de kan samle sammen og i sorterede bunker og så tage ind til byen og sælge. Vi skal jo til hovedkvarteret, 100% til børnenes hovedkvarter, som ligger på Mols. Reservationsnummer. Jeg havde en ven, som tog mig med derud, og som viste mig, hvor kummerligt de havde det, de her børn. Og selvom jeg har set billeder af ting, der er værre, og der er andre steder i verden, hvor børn og folk måske har det endnu værre, så var det dog det værste, jeg nogensinde har set med mine egne øjne. Så derfor så startede jeg med at faktisk sende mest mine egne penge derned. Og det var vel omkring 8.000 den første måned, og så 10.000 og 12 og 15, og nu ligger vi på omkring 16.000 for 128 børn, som så får mad 2 gange om dagen, rent vand, medicin og skolegang. Jeg har jo den holdning, at hvis jeg kan gøre en forskel for i det mindste de her 128 børn, og også hvis det ender med kun at blive dem, så har jeg i det mindste gjort en forskel for dem. Jeg glæder mig så meget til at se mine nevøer. Hej. Jeg siger 100% hele tiden. Prøver at være 100% i alt, hvad jeg gør. Og når jeg er fri, så holder jeg 100% fri. Så er jeg 100% sammen med min familie, eller sammen med min kæreste, eller så sover jeg 100% længe. Ej, hvor er det godt at se jer. Jeg har jo solgt mine sådan større jordiske ejendele, og det har jeg gjort med bevidstheden om, at hvis jeg ligesom skulle have det her på stablet på benene, så var jeg nødt til at få mine sådan store udgifter helt i bund. Jeg har forsøgt at sælge mit hus. Det har så ikke lykkedes helt, men nu er det heldigvis blevet lejet ud. Og jeg har solgt min bil, og min familie havde en lejlighed i København, som jeg kunne have valgt til, som jeg kunne have flyttet ind i på et senere tidspunkt, men den har jeg valgt fra. Det må være den ideelle løsning. Hvis man ikke brænder 100%, så kan man ikke starte sådan noget som det her. God til at slå taltur. Er du? Ja. Jeg vil da gerne have mine egne børn op, og jeg skal da også til at overveje og i gang, fordi at jeg er 34 nu. Men sådan som jeg ser det, så har jeg jo en hel masse børn. Jeg har jo 128 i Afrika, jeg har faktisk mange flere. Jeg giver jo ikke afkald på noget som helst. Jeg får.